Det er simpelthen bare dejligt, at vi igen kan mødes fysisk. Vi ved nu, at det at være sammen, det har en helt anden værdi og betydning, end vi anede før coronapandemien. I starten af februar i år blev et flertal i Folketinget enigt om nye regler for hjemmearbejde. Regler, der træder i kraft lige om lidt. Fremover skal særlige krav om indretning til hjemmearbejdspladsen først gælde, hvis du regelmæssigt arbejder hjemme mere end 2 dage. Om ugen altså. I HK er vi generelt positivt indstillet over for hjemmearbejde. Og det er vi stadigvæk. Men det skal være frivilligt og må ikke ske på bekostning af arbejdsmiljøet eller medarbejdernes rettigheder. Med de nye regler føler vi, at arbejdsgiverne slipper billigt ved at skubbe udgifterne for et godt og sikkert arbejdsmiljø på hjemmekontoret over på lønmodtagerne. Når det gælder efter- og videreuddannelse, så oplever vi et stort træk på overenskomstmidlerne i HK Stats kompetencefond. De bliver tømt med en hastighed, ingen nogensinde har kunne tænke sig. Lige så snart der er åbnet for en ny pulje. Men de statslige arbejdsgivere må også snart komme til lommerne. For det virker som om, at kompetenceudviklingen kun kan ske, hvis pengene kommer udefra. Selvom der i virksomhedernes budgetter ligger midler til kompetenceudvikling. I HK Stat sætter vi snart gang i en undersøgelse, der skal vise, i hvilket omfang statens arbejdsgivere bidrager til medarbejdernes kompetenceudvikling. Det bliver spændende at se resultatet, og hvilke arbejdsgivere, der vil tilbyde medarbejderne de bedste rammer. I oktober 2020 fremsatte EU-kommissionen et forslag om rammer for mindsteløn i medlemslandene. Regeringen har gennem forhandlinger, der stadig er i gang, og jeg har lige læst det i medierne i dag også, været skeptisk over for forslaget, og det er vi også i fagbevægelsen. Europæisk mindsteløn vil nemlig være en trussel for den danske model, hvor staten blander sig udenom og lader arbejdsmarkedet parter forhandle lønnen. Min frygt er, at EU's mindsteløn vil presse niveauet for det kollektive aftalte løn ned. Vi kan se, hvad der eksempelvis er sket i Tyskland, hvor working poor er blevet et velkendt begreb. Jeg frygter også, at den mindsteløn vil underminere incitamentet til at organisere sig. For eksempel er det meget vigtigt for mig at vide, om medlemmerne trives på deres arbejde. Jeg går meget op i, om der er et godt arbejdsmiljø, om de ansatte føler sig presset eller har store udfordringer, som potentielt kan udvikle sig til et dårligt arbejdsmiljø. For så skal det stoppes. En vigtig faktor til, at hverdagen er god, er også, at vi bliver anerkendt for vores arbejde, og at vi får mulighed for at udvikle os. Vi skal stille krav til kompetenceudvikling, og benytte os af de muligheder, der allerede findes. Man bliver aldrig for gammel til at lære, og livskvaliteten bliver bedre for os, når vi udvikler os, benytter den nye viden i vores arbejde, og mærker andres og vores egen tilfredsstillelse over det opnåede. Så tror jeg dybt og inderligt på det her fagforbund. Et stærkt fagforbund. Og med det mener jeg et fagforbund, der er ude ved medlemmer. Tæt på medlemmerne. Alle skal vide, hvem alle er. Vi skal ikke være længere væk end et telefonopkald. Har man behov for det mindste, så ringer man til en HK-medlem, eller til en tillidsrepræsentant, eller til en arbejdsmiljørepræsentant, eller Hans for den sags skyld. Kimer ham ned. I gør det bare. Han er glad for at snakke, det ved I. Vi skal kende hinanden. Vi skal have et stærkt netværk, som vi kalder det i dag. For når vi har det, så står vi ufattelig stærkt sammen. Overfor konflikter, frustrationer eller urimeligheder, det er fuldstændig ligegyldigt, hvad vi står overfor. Har vi et stærkt netværk, så kan vi alt. Stemmeudvalget har talt, og med 15 stemmer har Michael fået næstformandsposten, og med 10 stemmer har
til Michael.